2, 1. Det var fedt. Fordi at man fik prøvet en masse sjove ting. Vi prøvede en bariatridragt og en gigtdragt, eller en ældringsdragt, tror jeg, det hedder. Og det var bare mega fedt at prøve en masse forskelligt. Det var også sjovt at komme ned og se Praktisk Lab, som vi jo også sidder i dag, og vi så en ældrebolig, lavet om til, altså et rum, der er blevet lavet om til en ældrebolig. Vi så også noget, der hedder et sanserum, som er et rum for folk, der eventuelt har nogle psykiske lidelser eller angst, eller noget den dur, hvor de kan sidde og slappe af, hvilket også var mega spændende. Det sociale var virkelig godt. Vi blev virkelig hurtigt rystet sammen. Man kom alle sammen ind og sagde godmorgen, og så satte man sig bare, og så var det bare mega hyggeligt. Men det gjorde også, at du havde set nogle mennesker, så hvis du starter på Grundflip 1, så har du allerede sådan nogle bekendte ansigter sådan rundt omkring. Hvilket du kan gå hen til, noget tryghed, man kan være hos. Præcis. Altså 100% at have det i hænderne. Man skulle også måle blodtryk, og man skulle prøve nogle ting med sådan noget med, hvor man skulle suge igennem sugerør og se, hvordan det er, hvordan det føles at have kol, en lungesygdom. Og det satte bare sådan tingene lidt i perspektiv, synes jeg, og det var bare mega fedt. Altså fuldstændig. Jeg tror også, det var det her med altså, at have et break fra sin egen undervisning og se, at man kunne blive undervist på en helt anden måde, end altså, at sidde stille i et klasselokale, og så måske få lov til at sige noget højt, ikke? Men altså, komme ud og så være i noget gruppearbejde, og altså fjolle lidt rundt egentlig, fordi det var virkelig leg med tingene. Ja, jeg synes også, at underviserne var rigtig gode til at forklare om, hvad man kunne bruge uddannelse til, hvor man kunne arbejde henne. Og det gav bare lidt, altså det gav mig personligt blod på tanden, at jeg gerne ville fortsætte. Altså man kan jo bare se os, der har været på brobygning, og der er jo virkelig mange, der har været på brobygning på vores hold, som faktisk har taget uddannelsen. Så det har jo bare bevist, at det giver jo en kæmpe bonus, at man faktisk tager sig sammen og tager på brobygning som sosu, hvis man har, altså hvis man har lyst. Interesse. Hvis man har noget omsorg i sig, så er det en rigtig god idé at komme og se, hvad det handler om. For der er både pædagogisk assistent, der er sosu-hjælper, og der er sosu-assistent. Altså komme ud og se det, som du også siger, med at hvis du har den der lille, altså om det så er, kan vide, hvordan det er måske at arbejde på, altså arbejde med mennesker. Altså tage hen og se, hvordan det er, og altså om det så er ikke til at fortryde det. Nej, om det så er altså en sosu eller en anden erhvervsuddannelse, så prøv at se det, giv det en chance. Og det kan man så ved for eksempel brobygning.